Hej og rigtig hjertelig velkommen til det her interview. Et interview, som Anita har indvilliget i at lave, fordi hun i dag har været medlem af Fra Overloadet til Overskud i mange måneder. Og Anita vil dele en del af hendes rejse i det her forløb med os. Så inden vi sådan rigtig går i gang, så tænker jeg, at det kunne være meget rart lige at høre, hvem er Anita egentlig? Hvem er du, Anita? Jamen, jeg er jo bare mig. Men jeg er 52, 53 er jeg sgu da. Men jeg er selvstændig alternativ forhandler. Jeg har egen klinik i Fuglebjerg, midt imellem Slagelse og Næstved. Jeg er fuldtidsansat i et lønmodtagerjob ved siden af på 30 timer. Så det var min hverdag. Min klinik, den kører jeg om aftenen, om fredagen, jeg kan være i klinikken, og så om lørdagen. Og jeg gør det simpelthen, fordi jeg synes, det er det fedeste. Ja. Og det er det, der giver mig energi. Jeg plejer gerne at sige, at klinikken giver mig energi til at køre mit lønmodtager fra 7 til 4. Og det er mit liv, vil jeg nærmest sige. Det er min passion. Det er det, jeg drømmer om. Og den store drøm er jo selvfølgelig, at jeg kan gå fuld tid på det på et tidspunkt, og være der endnu mere for dem, der kan bruge min hjælp. Hvis. Ja. Og den Anita, jeg lærte at kende for 9 måneder siden, en gang i marts måned på det her tidspunkt, hun var en del anderledes end den fantastiske kvinde, der sidder og smiler ind i kameraet lige nu. Jeg husker en pige, en dame, som var utryg, og du var også sådan, du var ikke så glad og smilende, som du er i dag. Men hvordan husker du tiden før vores samarbejde? Altså, for mig er der jo tiden før Alicia og tiden efter Alicia. Fordi jeg var jo kørt i, altså jeg kørte jo i den grad hamsterhjulet. Jeg havde klinikken, og jeg havde måske 2, måske 3 kunder om ugen. Jeg lavede nogle opslag, og jeg fandt ud af, at de fungerede ikke, og så lavede jeg dem igen for at være helt sikker på, at de stadigvæk ikke virker. Jeg kørte de samme billeder, og altså det, jeg kan jo godt se i dag, at det jeg lavede, det var for upersonligt. Men jeg vidste ikke bedre, og jeg havde ingen idé om, hvordan pokker jeg kom ud af hamsterhjulet, for jeg anede simpelthen ikke, hvordan det skulle være med. Nej. Ja, og du var også mega slidt, som jeg husker, fordi dengang, der arbejdede du 37 timer. Ja. Plus sådan, at du jo også havde et ret lang kørsel frem og tilbage. Hvis jeg husker rigtigt, så kører du 35 minutter hver vej. Er det rigtigt husket? Ja. Så du har 37 timer, lidt frokostpauser, og så har du også lige lidt kørsel oveni. Altså dengang startede jeg, jeg kører hjemmefra kl. 7, og så hjem 4:30. Så spiser jeg aftensmad og snakker med min mand, og så går jeg igen kl. 6, og så var jeg hjemme kl. de aftener, jeg havde klienter. Ja. Problemet var bare, at jeg havde ikke ret mange klienter, så al min energi, al mine kræfter, det brugte jeg på at lave alle de her opslag og ting på Facebook, som ikke virkede en dyt. Ja. Så det endte jo bare ud i en monsterfrustration. Ja, og det som jeg ser, når du fortæller om det, det er jo, at du også sådan, du falmer nærmest, når du fortæller om det. Altså, at du bliver trist indeni at fortælle om det. Ja. Men sådan er det heldigvis ikke mere, Anita. Fordi, altså, har du lyst til at dele, hvad du tog for en clairvoyance dengang? Jamen, på det tidspunkt, der tog jeg 400 kroner, tror jeg, for en clairvoyance. Ja. Og på det tidspunkt, der havde jeg sådan et motto, det hænger en lille smule ved stadigvæk, med at jeg har kunder, der kommer kl. 7, og så skal vi bare ud og døren kl. 10. Ja. Fordi jeg havde masser af tid, for jeg havde ikke flere klienter, end jeg kunne sagtens nøje med at have en per dag, og så tog det den tid, det tog. Ja, så de betalte den pris, og så kunne de godt bruge al din energi i helt op til 3 timer per gang. Ja. Så hvad er anderledes nu med hensyn til det her tidsforbrug, Anita? Altså, min tidsforbrug i dag, det er noget, jeg skal koncentrere mig om at sætte ned, men helt per automatik, i og med, at der er kommet nogle flere kunder i klinikken, så har jeg også nogle aftener, hvor jeg har 2 klienter. Det vil sige, at jeg har kl. 7, og så har jeg måske bare der 8. Så jeg er tvunget til at koncentrere mig om at sætte tiden ned, fordi jeg har så mange klienter i dag. Jeg er nødt til at putte dem ind med tættere interval, og egentlig give dem den tid, de betaler for, og ikke den tid, jeg synes, de skal have. Præcis, og den har vi godt nok bokset meget med, den der synes, de skal have. En anden ting, som du også har gjort mig opmærksom på, det er jo det her med, at du netop er gået ned på 30 timer. Ja. Hvad betyder det? Altså, hvordan er det kommet i stand?
Jamen, det var jo i kraft af, at jeg sad... Det var faktisk sommerferien, der gjorde det, fordi i sommerferien, der tjekkede jeg helt ud. Jeg lavede ikke en dyt i sommerferien, andet holdt sommerferie. Og da jeg så startede op mandag morgen efter sommerferien, der havde jeg fuld tid, 37 timer og 10 klienter. Hold da op. Jeg startede op med mandag morgen om at køre på arbejde, og så kørte jeg hjem, og så havde jeg klokken 7, klokken 8, klokken 9 mandag aften. Og så kiggede mig og min mand på hinanden og sagde, det her, det holder simpelthen ikke længe. Nej. Og så rakte jeg ryggen, og så gik jeg ind til chefen og sagde, jeg bliver nødt til at finde nogle flere timer, og det kan jeg kun gøre i hverdagstimerne. Så jeg har brug for at få fri om fredagen. Den skulle jeg så lige tykke på, men heldigvis så kunne han godt se, hvad det var, jeg mente. Så jeg har fik fri om fredagen fra 1.10., som gør, at jeg faktisk i dag mere eller mindre er booket op om fredagen også af klienter. Tillykke. Mega flot arbejde. Og det, som der også er vildt i denne her historie, det er, at du er den første, som du kender til i et meget stort virksomhed over omkring med dig, ja. Som har fået lov til at gå ned i tid. Ja. Ja. Det er ikke noget, der bliver brugt. Altså der er nogen, der går klokken 3 frem på klokken 4, men så har man også drukket buen. Så da jeg går ind og beder om en hel... Jeg bad faktisk for 2 dage, men fik en hel dag fri, så stod folk bare og kiggede på mig, hvordan har du gjort det? Så jeg spurgte. Ja. Og så min chef, han sådan pænt sagde, jamen, jeg ved jo godt, at jeg blank nej, så kommer du højst sandsynligt med en sæd, jeg skal skrive under på. Så for at gøre os begge to glade, så er det den løsning her, der blev. Ja. Og det har i hvert fald gjort, at hver eneste tirsdag, hvor vi jo har træning sammen, der sidder du og stråler og har fantastiske historier at dele hver eneste gang. Ja. Og det er fantastisk. Fordi du har jo også fået lov til at steppe ud en time hver tirsdag. Ja. Jeg stempler ud en time hver tirsdag, og kravet er bare, at den time bliver arbejdet ind på et andet tidspunkt, så han ikke på noget tidspunkt kan se på min timeforbrug, at den mangler. Så længe jeg gør det, så stempler jeg ud, og stempler ind igen, når den time er gået, og så er det det. Ja, så mega godt gået, og mega fedt, at det kan lade sig gøre. Ja. Så kom der jo her i september måned, tror jeg, i år, hvor at du lige pludselig siger, ej, jeg har ikke den indtægt, som jeg gerne vil have, for jeg skulle jo gerne blive ved med at have fri om fredagen, og have den samme indtægt, jeg vil ikke gå ned i indtægt. Og her, inden vi startede, så delte du med mig, hvad er det, der er sket her i november måned? Jamen, i november måned har jeg lavet all-time high, så det pænt hedder på dansk. Jeg har haft i klinikken nu, her hvor jeg har den nu, har jeg haft den i 4 år til januar, og jeg har lavet næsten 10.000 i denne måned her. Og før Alicia-tiden, der handlede det om, at jeg betaler en husleje på 1.300 kroner, og der handlede det om, at jeg havde til husleje. Ja, det gør det ikke mere. Nu skal vi have penge ind på kontoen. Ja. Og det er jo på en hel arbejdsdag, og nogle weekender, ikke også? Ja, og aftener. Og aftener. Og hvad er dit mål i fremtiden? Jamen, målet er jo, at jeg kan få nogle flere dage i klinikken. Selvfølgelig kunne jeg synes, det var fedt at få fuld tid hernede, men jeg kunne også godt se, at jeg fik delt det mere lige op. Men at få nogle flere timer hernede, så jeg kan egentlig bruge mit lønmodtager som lommepenge, hvis man skal sige det på den måde. Det kunne være fedt, og så hvis jeg ikke når det på, hvor jeg dropper det helt. Men i første omgang få byttet op på betegnelsen af indtægter. Fordi lige nu er det jo nærmest lønmodtagerjobbet. Jeg plejer gerne at sige, at jeg har fast job, fordi jeg har faste udgifter. Men at få byttet om på det, så det er lønmodtagerjobbet, der egentlig giver det ekstra, og ikke klinikken, der gør det. Ja. Det er planen. Fedt. Ja, og det når du hvornår? Altså det satser jeg på, at jeg når lever 24. Ja, det tænker jeg også. Det er den stærke plan. Så udover at du jo bare knokler dig ud af og gør arbejdet, altså når du får en ny udfordring, så er der opslag ind i gruppen om, at nu er den gjort. Din personlige gruppe på Facebook, den vokser helt sindssygt. Så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er den ting, du har lært fra overloadet til overskud, som har haft den største indflydelse på din forretning? Det tror jeg helt sikkert er tanken om mig selv. Ja. Altså det der med, at bare sådan en lille ting, som vi har snakket om rigtig mange gange med tid. Jamen hvorfor skal, altså fordi jeg har 3 timer, så er det ikke en betydning med, at de skal have 3 timer. De betaler kun for 1, og det er det folk forventer. Så det der med, hvad forventer
hvad tror jeg, de forventer af mig, kontra hvad de reelt forventer. Og det Ah, der med, ja. ja. Fordi jeg ved jo også godt, når jeg går til frisøren, så betaler jeg jo for en frisørtid. Jeg forventer ikke at sidde der i 2 timer. Og det samme er dem, der betaler hos mig. Fordi der står jo i min Google-kalender, det tager en time. Så Ja. hvor tillader jeg mig faktisk at tro, at de gerne vil have 2 timer. Det er bare noget, jeg forventer. Så det der med at mine forventninger til mig selv, og det jeg gerne vil give, og få sat det i system, og acceptere, at det er sådan, det er, og egentlig kigge på det som en virksomhed, der skal vokse, og en forretning, jeg skal have penge ud af, frem for at det bare er hygge og sjov. Ja, her siger du noget rigtig vigtigt, tror jeg, som også er en af de ting, jeg tror, du har taget rigtig meget på dig. Det er det her med at være leder i din Ja. forretning. For jeg kan jo godt se nu, at før i tiden, der tog jeg det jo en hobbyvirksomhed som en hobbyvirksomhed, og så var det bare lommepenge. Det der med at få vendt den og kigget på den og sagt, jamen, det er faktisk et reelt stykke job, jeg laver. Det er en reel indtægt, jeg har. Det er noget, jeg faktisk skal leve af. Ja. Og det er noget, jeg godt kan og er god til. Men jeg kan faktisk godt tillade mig at tage en ordentlig pris for det og behandle det som en virksomhed som alle andre. Ja, det er så godt. Jeg kan godt huske dig. Jeg tror faktisk, du fik en lille voksenskideballe den dag, du sagde, at du brugte 2,5 timer per klient. Altså, hvor i bilder du dig ind og tro, at jeg har tid til at sidde hos dig i 2,5 timer? Ja. Der var du helt blown away den dag. Ja, fordi jeg har aldrig tænkt, altså jeg havde ikke tænkt på det. Jeg tænkte på, altså jeg var helt sikker på, at hvis folk de købte en time og sad her i 1,5 time, så var det egentlig, fordi de gerne ville. Det var egentlig ikke, fordi jeg ikke kunne finde ud af at afslutte. Nej, nej, det var det ikke. Nej, det ikke noget med det var bare noget, der kom senere, ja. at der var noget, vi kunne øve os på. Ja. Okay, så det du snakker om, det er altså det her med vores indre selvsnak. Ja. Ja. Er der andre områder af den der indre selvsnak, hvor at du kan se, at det har haft en stor hjælp i din forretning? Det er at se det som en forretning. Ja. Noget jeg, altså som værende min, og som at steppe op, netop som vi nogle gange snakker om, at være leder, og ikke bare være ansat i en hobbyvirksomhed, men faktisk eje den, og drive den til noget mere, som jeg egentlig gerne vil. Ja. Er der nogle steder, hvor du kan se i dit privatliv, hvor det smitter af på det, du lærer egentlig fra overloadet til overskud? Ja, helt bestemt, for jeg tror, jeg har mere konsekvens i de ting, jeg gør. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg er hurtigere, men jeg er hurtigere til at tage et valg, om det er godt eller skidt, fordi min hverdag ser ud, som den er, så jeg har ikke, altså jeg bilder mig ind, at det der med at lave noget unødigt arbejde, eller nogle opgaver, der er unødigt, jamen det er der ikke tid til, så derfor er jeg blevet mere konsekvens i, hvad jeg siger ja til og nej til. Wow. Det er jo guld værd. Altså, vi bliver gode til at sige fra i vores egen forretning, men også at vi bliver gode til at sige fra overfor, og det er jo en af de aller sværeste øvelser at sige fra overfor vores venner og vores familie, og den endnu sværeste, det er jo vores børn. Så det der med, at vi skal kunne sige fra for at tilvælge os selv hele tiden. Mega flot. Tillykke. Tak. Nu er du jo i forvejen en kæmpe strukturhaj. Ja. Det må man sige. Altså, det kan godt være, at jeg er strukturfreak, men det kan du også sagtens være. Ja. Er der alligevel et område på det her struktur, hvor du tænker, okay, jeg er strukturhaj, men der fik lige noget mere med her? Det var simpelthen omkring opslag. Ja. Fordi før i tiden, der var sådan lidt, nu skriver jeg lige lidt om opslag, og så kan det være alt fra healing, og så næste dag, så var det hotstone, og den tredje dag, der var det solen skinnede, og så var det lidt om ungerne, og så var det var simpelthen rent per mave, for dem, så jeg har lige lyst. Så det der med at få sat det i system og sige, jamen den uge her, der snakker vi reelt om det her, der skal være vist antal opslag, altså lav lige en live en gang med, lav lige et postkort, det der med at få sat de ting i system, så man husker det, men også at finde ud af, hvor vigtigt det er med, at der er et ansigt på, alle de der ting. Det har også gjort en hel masse, og det kunne jeg godt mærke, der var jeg slet ikke. Jeg lavede det simpelthen rent pære, og det har jeg lyst til, og så var det det, jeg skrev. Ja. Og har det så hjulpet? Det har hjulpet helt vildt. Altså jeg kan jo se, at gruppen, som jeg lavede, der skete jo, for at sige det på en pæn måde, ikke en dyt ind i. Det tror jeg, vi alle sammen kan genkende til det der. Og så løber man igen i det der, jamen så gør jeg noget, og vi prøver lige igen, og det virker sådan set stadigvæk ikke. Så det der med at lige pludselig få sat nogle ting i system, og få vendt nogle ting på hovedet, og komme ud i nogle andre grupper, og få lavet nogle billeder, og hej, kom lige.
det der med, at folk kan se, at der er en rød tråd i det, jeg laver, når jeg slår noget op, eller skriver noget, eller laver en live. Det har også gjort, at folk de reagerer mere på det, jeg skriver. Fordi jeg havde det jo sådan lidt, man kunne skrive et opslag, og så kunne man se, at der var ikke en, der reagerede, og så tænkte man, hallo, er der nogen derinde, ikke? Fordi man havde sådan lidt ideen, altså har de overhovedet set, hvad jeg laver, ikke? Ja. Nu er det mere sjældent, end det er noget andet, at jeg faktisk får lavet noget, hvor folk ikke reagerer, hvor man tænker, okay, det var så ikke lige det, jeg skulle ramme, men i dag, der bruger jeg det mere som en læring i, om det er så ikke den vej, jeg skal skrive, det er ikke det, jeg skal skrive om. Men det er mere sjældent, end det er noget andet, at jeg faktisk har et opslag, der ikke bliver reageret på. Og her hører jeg jo også en rigtig, rigtig vigtig læring af, førhen, der slog du dig selv i hovedet, når dine opslag, de ikke duede. Ja. Nu har du vendt det til, at det bare er et tal, og det er ren læring. Det duer ikke. Nå, det kan vi ikke gøre noget ved. Så må vi prøve noget andet. Ja, altså før var jeg jo helt sikker på, at så kunne jeg lige så godt lukke forretning, fordi jeg duer ikke til noget alligevel. Ja, og det har du i hvert fald bevist, at det gør du. Ja. Alle dine klienter, der kommer hos dig, der er uge efter uge. Du har jo faste klienter, der kommer hver eneste lørdag og hver eneste søndag. Nej, kun lørdag. Der er lukket i klinikken om søndag. Og så har du også faste på fredag, og du har også faste på de andre aftendage. Ja. Ja, det er mega sejt. Der sidder jo garanteret nogen og lytter til denne her optagelse, Anita, som overvejer at skulle med på fra overloadet til overskud. Kan du huske tilbage dengang, da du overvejede, om du skulle med til fra overloadet til overskud, også kaldt, når vi snakker sammen, så hedder det jo bare foto. Det er meget, meget nemmere. Det andet, det bliver så langt. Altså, da du skulle med i foto for de der godt 9 måneder siden. Ja. Hvad tænkte du så, som ikke hjalp til din beslutning? Jamen, det var jo lidt det der, det har jeg prøvet før. Ja. Altså, det der med, at jeg har jo været med til noget online før, og det gav mig ikke en dyt. Det var lidt den, men ja, det tror jeg faktisk var det lidt, den første tanke, jeg havde, det var jo, jamen, det er bare endnu en i online-rækken. Ja. Så hvad er anderledes i foto i forhold til det, du har prøvet før? Altså, jeg vil sige, det, der er den største forskel for mig, det er, at vi er online. Altså, når vi holder vores træningstirsdag, jamen, så er vi lige der. Det er ikke noget, der er optaget og bliver sendt ud, og der er lavet for 4 måneder siden. Vi er her lige nu. Vi tager det, der er sket i ugen, der er gået. Vi vender det, vi snakker om det, vi sparer med hinanden. Det er lige her lige nu. Det er den store forskel for mig. Det er jo, at om tirsdagen, så snakker vi sammen, som hvis jeg havde taget telefonen og ringet til dig og sagt, nu har jeg sgu et problem. Ja. Det er den store forskel. Fordi jeg har det sådan lidt, jeg kan ikke snakke med nogen om et problem til en optagelse. Nej, det er svært. Det hænger ikke sammen. Og så kan jeg ikke få den sparring, som jeg har brug for, både med dig, men også med de andre i gruppen. Ja. Det kan jeg kun få, når vi er til stede lige her lige nu. Ja, lige præcis. Og jo med denne her begrænsede tid om tirsdagen, det er jo også rart at vide, at man skal byde ind med sin udfordring, hvis man skal have et svar. Ja. Så den fik du indfriet. Fik du allerede svar på det, inden du valgte at tage skridtet og være med i foto, eller hvornår fik du den del indfriet? Men det gjorde jeg faktisk fra start af, fordi du netop fortalte mig, at vi er online, og vi er på direkte, og det er vi om tirsdagen. Så for mig var det en af de ting, der gjorde, at okay, så hopper jeg med på, fordi det er direkte, hvis man skal sige på det. Ja. Det kan jeg bruge til noget, og så kan jeg få den hjælp, jeg står med lige her, lige nu, hvis jeg har et problem. Ja, fordi det kan jeg nemlig huske, at jeg fortalte dig, der var du meget overrasket. Den her med, at jeg jo også tilbyder, at man kan tale 1-til-1 med mig, sådan så at vi får løst især i starten nogle tanker, vi har for at kunne komme videre lige nu og her. Ja. Hvad har det gjort dig, at du har haft mulighed for at tale med en, når du har haft brug for det? Jamen, det har jo gjort alverden, fordi netop, at vi er jo rigtig gode til, at mennesker, når vi har et problem, hvis vi tænker over for lang tid, så bliver det bare endnu større problem. Ja. Og til sidst, så bliver det simpelthen uløseligt. Så det der med, at jeg kan tage et problem, når jeg støder på det, vende det med dig, eller skrive til dig, eller ringe til dig, eller vi kan tage den over Messenger, men det, at jeg egentlig kan få en sparring i det øjeblik, problemet opstår, jeg kan få løst det, jeg kan få en anden vinkel på det, og så er vi videre. Jeg behøver ikke bruge 14 dage, 3 uger på at bruge energi på et problem, det bliver løst her nu. Ja, godt set. Virkelig godt set.
Og du formulerer det jo meget bedre, end jeg selv kunne formulere det. Så tusind tak for det. Fedt. Så hvis jeg sidder og overvejer, og egentlig turde tage den her samtale, som jeg tilbyder, hvad vil du så sige til den person, der sidder og overvejer? Jeg vil sige, altså, gør det. For det første, så kan du ikke tabe noget ved at gøre det. Du kan tabe noget ved at ikke at gøre det. Hvordan det? Fordi at hvis man ikke tager den samtale med dig, så ved man ikke, hvad man går glip af. Ja, fordi det kan du kun fortælle i en samtale. Så hvis jeg ikke tog den samtale, havde taget den samtale med dig, så vidste jeg jo ikke, hvad jeg var gået glip af, og derfor havde jeg ikke stået, hvor jeg står i dag. Det giver god mening. Ja. Så det er faktisk, min første tanke, det er at sige til folk, tag den, fordi du vil gå glip af noget, hvis du ikke gør det. Så kan du altid sige nej eller ja bagefter, men du under dig selv og give dig selv det valg og få den info, du kan få i en samtale. Ja. Ja, fordi altså, jeg har jo også en landing page, men man kan jo skrive stolper op og stolper ned, og man har aldrig skrevet det rigtige. Nej. Man kan gøre sit bedste, men der vil altid mangle noget input, og det er jo derfor, jeg tilbyder de her samtaler. Ja. Ej, hvor godt. Det havde jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg ville slå mere på over for en, der står og vakler, hvad man vil gå glip af noget, hvis du ikke gør det. Så kan du altid sige nej bagefter, men du skylder dig selv at høre, hvad det er, du muligvis kunne få. Så hvis vi igen prøver at lige spole tiden tilbage til, at du skulle gå glip af noget. Hvad ville du være gået glip af, hvis du sådan skal highlighte 3 ting, hvis du ikke havde valgt at være med i fra overloadet til overskud? Jamen først og fremmest, så ville jeg jo være glip af at sidde i en situation nu, hvor jeg har tjent 10.000 om måneden, som jeg aldrig nogensinde har gjort før. Jeg vil være gået glip af at kan køre om fredagen og være hernede om fredagen og have klienter hele fredagen. Og jeg vil have gået glip af at have en forretning, jeg i den grad kan se vokser nu, og være for folk endnu mere det, jeg gerne vil være. Og så den sidste ting, så vil jeg jo være gået glip af det fantastiske fællesskab, vi har inde i Foto. Ja, for vi har et ret godt tæt fællesskab. Vi er en sammentømret gruppe. Jeg tror nærmest, at vi ved, hvordan dagshumøret er hos os alle sammen, når vi kigger på hinanden i kameraet. Så vi kender hinanden rigtig godt. Det har du ret i. Vi hjælper hinanden og støtter hinanden. Ja, godt set. Fedt. Nå, nu vil jeg fortælle noget om dig, Anita. Fordi det, som I ikke ved om Anita, nogle af jer har sikkert allerede luret det, det er, at Anita, hun er også en, der er god til at rose. Og du er god til at anerkende de andre for det arbejde, de går og laver. Og så en ting, som jeg har set dig gøre igen og igen, som jeg aldrig tror, jeg har i talesæt over for dig, det er, når de andre har fundet en god idé inde i Foto, så er du enormt god til at kværne den ned igennem sådan et Anita-filter, og så kommer det ud som noget, du kan bruge over i din forretning, som er startet et sted, og så kommer det ned igennem det her filter, og der er ingen, der kan se, at det er startet derovre eller derhen, men det er startet for, at nogen har givet dig en inspiration. Og når du så fortæller inde i fra overloadet til overskud om, hvordan du er kommet derhen, så er det magisk at høre om, fordi der sprudler den her energi ud af dig. Og lige nu og her, så er der jo sprunget en uddannelse ud af dig. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvad er det hvordan kom den i værk? Skal vi ikke starte der? Jamen, den kom jo ind i værk, at jeg blev langt så kort. Jeg blev rækkemesterlærer sidste sommer, eller her i sommer, og har egentlig taget den for at få sløjfen fuldendt. Og har jeg gået og sagt hele tiden, at jeg skulle bare have den for, at det var fuldendt det hele, og jeg havde ikke nogen planer om at få lidt for. Så tager jeg på messe her i november, og har egentlig leget lidt med tanken om, at det kunne jo godt være, at jeg skulle snuse det. Og laver en meget grov skitse om, hvordan sådan en weekend kan se ud, og vi mødes kl. 12, og vi slutter kl. 12, og vi spiser frokost midt i det hele. Alle de vigtige ting. Og mere stod der i grov træk på den her side. Jeg tager så på en messe, og står og snakker med en af besøgende, og hun siger, at det skal jeg med på. Ja, det er klart. Og jeg blev fuldstændig overrumplet, og stod bare og sagde nærmest men det gør faktisk, at jeg i dag har sammensat en række et-kursusforløb, og er klar til at tage kunder eller elever ind til at blive række et. Ja, du er nemlig klar. Og hvornår er det, du affyrer det første uddannelse? Den har jeg den anden weekend i februar. Yes, 2024. Yep. Jeps, fedt. Så hvis der er andre, der sidder derude og lige tænker, det vil jeg gerne høre noget mere om,
så er det sådan, at lige om lidt, så får Anita lov til at fortælle jer, hvor I finder hende henne. Men det sidste spørgsmål, Anita, inden vi slutter af, det er, vi har jo alle sammen nogle bedsteforældre. Mm. Eller nogle bedsteforældre, eller nogle lånebedster, et eller andet sted. Og vi har også en yndlingsbedste. Er det ikke rigtigt? Jo. Hende eller ham, som altid er støttende og nærværende, og som vi har at tale med. Så hvis jeg nu ringede til din yndlingsbedste, og sagde, hej, mit navn er Alicia, jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvad tænker du om Anita, dit barnebarn? Hvad vil din yndlingsbedste så fortælle mig? Jeg tror, hun vil i første omgang sige, at jeg kører et liv, som hun i den dag er stolt af. Fordi jeg er gået hen og gjort det, jeg synes er bedst for mig. Ja. Jeg går all in, hvad der interesserer mig. Jeg føler, at det er min hylde. Det er klinikken. Det er der, jeg føler mig allerbedst hjemme og kan gøre mest for alle andre. Og er nået til det punkt, hvor jeg faktisk anerkender det, jeg accepterer det og siger, det er det, jeg vil. Der tror jeg, hun vil sige, det er det, hun er allermest stolt af. Fordi jeg er sikker på, at havde du set mig for 10 år siden, så havde du kigget på mig og sagt, det kommer ikke til at ske. Og det ville din bedste også have sagt, eller hvad? Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Men at jeg i den grad har taget skeen i den anden hånd og sagt, nu er det mig, der handler om. Ikke på kostning af en andre, tværtimod næsten, men egentlig at følge efter, hvor er det, jeg vil hen, og ikke hvad andre synes, jeg skal gå hen. Fedt. Skide god bedste, du har der bare ser, hvor meget du har vokset. Ja. Fedt. Hende vil jeg gerne tale med. Men det er jo tit sådan, at når vi har fået den her farve i håret, så lever vores bedster ikke mere. Og det kan helt sikkert heller ikke, tænker jeg. Nej. Så jeg kan ikke ringe til hende og fortælle, hvilken fantastisk person du er. Men nogle gange er det meget rart, at vi lige sådan ringer op til vores bedster. Vi kan også ringe til vores forældre, men vores bedster, de har altså et andet plads i vores hjerte. I hvert fald yndlingsbedsten. Ja, fedt. Tusind tak. Og tak for din bedste. Ja, tak. Anita, nu ved jeg, at der er flere, der sidder og lytter med, og de vil gerne vide, hvor de kan finde dig henne. Så vil du ikke fortælle, hvor kan jeg finde dig på de sociale medier? Jamen, jeg er sådan set kun på Facebook. Det er der, jeg koncentrerer mig om at give min energi. Og på Facebook, der kan du selvfølgelig finde mig under Anita Andersen. Men I kan også finde mig under Klinik Infinity Light. Fordi det er der, jeg har under klinikken. Og videre under klinikken, der ligger min gruppe Lys og Glæde. Så find I mig der, og så skriv til mig. Så kontakter jeg. Smart. Så i princippet, så hvis de bare kan huske dit navn, så kan de finde dig på Messenger, og så kan de skrive, jeg vil gerne høre mere om noget. Ja. Yes. Ja, og hvis du lige gør sådan her med hænderne, Anita. Altså, lige om lidt, så kan vi, så skriver vi noget om, hvor de kan finde dig på skrift. Ja. Det kan også godt være, det kommer til at hænge heroppe. Det kommer meget an på, hvad det er for nogle slags opslag, vi lige får det lavet i. Men som udgangspunkt, så skal vi nok skrive, hvor at dem, der lytter med, de kan finde dig henne. Ja. Fedt. Anita, det har været en fornøjelse at høre om dine wins. Jeg sidder jo og hæpper i det ene ringhjørne. Men dejligt at have dig med. Tusind tak. Det har været dejligt at være med.